se, der var en boble. Var der en boble der i? Ja. Mm. Hvem har skåret peberfrugterne ud? Jeg. Det har du også, ikke? Hvem har hjulpet med kartoflerne? Det er mor og mig. Okay. Hvem har hjulpet med at skåre en pølse ud? Mig, mor. Mm. Hvem har spist alle pølseenderne? Mig, mor. Mm. Hvem har kommet alle tingene op på pizzaen, da den skulle ind i ovnen? Det er mig. Det er dig, ja. Ja. Hvem har bagt pizzaen? Det er far. Og ovnen, ikke? Ja. Ja. Og smager den så lækker? Ja. Det gør den. Mm. Er du god til at lave pizza? Mm. Ja, det tror jeg også. Ja. High five. Ha ha ha.